Når en kollega skal bruge en ny computer, er processen egentlig temmelig simpel. Først bestiller man en ny PC. Dernæst venter man. Når maskinen ankommer, pakker man den ud, starter den, opdaterer software, melder den ind på virksomhedens netværk, tester den, emballagen bortskaffes, og maskinen sendes ud til brugeren. Samtidig skal IT-medarbejderen varetage alle de daglige forretningskritiske opgaver. Faktisk kan der godt gå lang tid, fra behovet er opstået, til kollegaens nye computer står på bordet. Men der findes en nemmere måde. Med Edgemo PC2Go afgiver du bestilling direkte på en specialdesignet webshop. Her er ingen fortvivlende mængde af forskellige maskiner og konfigurationer. Kun dem, du på forhånd har aftalt og konfigureret sammen med Edgemo. Edgemo klargør maskinen, tilføjer RAM og skifter tastatur, hvis der er behov for det. Opdaterer softwarepakker med din virksomheds egne applikationer og melder den ind i virksomhedens domæne. Til sidst pakkes PC'en i en taske sammen med en ekstra strømforsyning og sendes direkte til brugeren, hvor den er fremme dagen efter. Processen er lige så enkel som at trække en kop kaffe i en automat. Bag ved skærmen hjælper Edgemo dig med at holde styr på både hardware og logistik. Vælg model, styrke, tilbehør. PC'en er nu ready to go, og brugeren får en ny maskine hurtigt og effektivt, mens IT-afdelingen får luft til at løse de vigtige opgaver. Samtidig sikrer PC2Go fuld gennemskuelighed på prisen i hele maskinens levetid. Du slipper altså for praktisk bøvl og økonomiske overraskelser. Kontakt Edgemo og hør mere om mulighederne med PC2Go.